Mørke og lys er tæt forbundne. Når du går i stykker, så skal du acceptere, at du skal finde noget smukt i det, der er gået i stykker. Du skal sætte dig ned på gulvet og græde med det. Og finde ud af, hvad er det for et splintret selvportræt, der ligger her. Og dette splintret selvportræt, det kan faktisk samles til et menneske. Hvis du er bange for at gå i stykker, så kan du ikke arbejde med kunst. Så skal du lave noget helt andet. Så skal du arbejde i skattevæsenet. I kunsten, der skal du ikke være bange for at gå i stykker. Du skal ikke være bange for at samle dig igen og se nye sider af livet og menneskelivet og dig selv. Så man dør flere gange for at leve rigtigt, og man skal eddermame leve ordentligt for at dø rigtigt. Så der er mange mærkelige, ekvivalente ting i kunsten og i menneskelivet, som hænger fuldstændig sammen. Om det er maleriet, eller det er digtekunsten, eller det er som komponist eller som improvisator.